Skal du fejre Valentinsdag på fredag? Hvis du skal, så er her måske et rigtig godt tip fra selveste Mohammed. Er der noget, du begærer, så få dig en åbenbaring fra den almægtige Allah. På fredag, så er det Valentinsdag. Det er sådan en dag, hvor mange mennesker hele verden over fejrer kærligheden. Der sendes små kort med kærlighedserklæringer. Mænd inviterer deres kæreste på en romantisk middag. Og ja, blomsterforretningerne, de har kronede dage. Islams profet Mohammed, han har dog en noget aparte tilgang til alt det her med kærlighed og romance. På hans tid, der var der ikke noget, der hed Valentinsdag. Men hvordan mon det ville have set ud, hvis der havde været Valentinsdag? Hvordan ville Mohammed mon have fejret Valentinsdag? Det skal vi kigge lidt på i dag. Der er mange beretninger i Koranen, som i sig selv ikke giver så forfærdelig meget mening. Mange beretninger, som ikke er fortalt fuldt ud, halve beretninger. Derfor så er vi nødt til at kigge i ahadith og tafsir, hvis vi vil have hele fortællingen med. Fuldstændig på samme måde, som en historiker arbejder med historiske kilder. Det kan godt være lidt af et hestearbejde, men til gengæld så høster man også gevinsten i form af nogle temmelig interessante og ret komiske situationer og historier. Fortællingen om Mohammed, Said og Zainab er en af de sjove historier, man opdager, når man tager sig tid til at undersøge kilderne. Said bin Haritha var en ung mand. Han var blevet taget til fange og gjort til slave hos Khadija, Mohammeds kone. Han var faderløs, og efter han konverterede til islam, i øvrigt som en af de allerførste konvertitter, så satte Khadija og Mohammed ham fri. Ifølge kilderne så valgte han dog at blive hos Khadija og Mohammed. Og Mohammed han adopterede ham som sin søn. Herefter så hed han, i hvert fald for en kort bemærkning, så hed han Said bin Mohammed. Og det her Said bin Mohammed og Said bin Haritha, det er fuldstændig på samme måde, som vi førhen her i Norden kaldte nogen for Knud Petersen, hvis det var Knud Peters søn. Så Said bin Haritha, det er altså Said Harithas søn, og nu hedder han så Said bin Mohammed, altså Said Mohammeds søn. På Mohammeds opfordring så giftede Said sig med Zainab. Men de var nu ikke gift så forfærdeligt længe, kun sådan omkring et års tid, så lod Said sig skille fra Zainab. Og den skilsmisse, den havde Mohammed en ikke uvæsentlig andel i. Ifølge Tabari så kom Mohammed en dag for at besøge sin adoptivsøn Said. Said han var bare ikke hjemme. Det var til gengæld Zainab. Hun sad inde på sit kammer, og kilderne fortæller, at hun var nøgen eller halvnøgen. Se, det kunne Mohammed jo altså ikke se, fordi han stod uden for huset, og foran indgangen til huset, der var der sådan et klæde. Men nu sker der så hverken værre eller bedre, end det, at der kommer et vindstød. Der kommer et vindpust, som løfter det her klæde op, så nu har Mohammed frit udsyn til den nøgne eller halvnøgne Zainab. Zainab opdager, at Mohammed er der. Så hun skynder sig at rejse sig op og få noget tøj på, og så går hun ud og byder Mohammed indenfor. Men det vil Mohammed ikke. Han afviser. Han mumler et eller andet, og så går han sin vej. Efter noget tid, så kommer Said hjem til Zainab, og Zainab fortæller Said, at Mohammed har været på besøg. Det undrer Said sig en lille smule over, for det er ikke almindelig kutyme, at man sådan får gæster, der bare går igen, inden man er kommet tilbage igen. Det passer ikke ind i den skik, som man havde på den tid og på det sted. Så Said han undrer sig, han spørger Zainab, jamen hvorfor inviterede du ham ikke indenfor? Det gjorde jeg også, siger Zainab. Det gjorde jeg også, men det ville han ikke. Nå, det var da mærkeligt, siger Said. Jamen sagde han slet ikke noget. Jo, siger Zainab, jo, han mumlede godt nok noget.
Jamen, hvad sagde han, spørger Said til Zainab. Og så svarer Zainab, ja, han mumlede noget i retning af, priset være Gud den almægtige, priset være Gud, som forvandler menneskers hjerter. Vi kan ikke vide præcis, hvad Said han har tænkt i den her situation, men et eller andet har i hvert fald fået ham til at tænke, at han var nødt til at handle på det her. For Said han konfronterer Muhammed med hele den her situation, og han siger til ham, ved du hvad, Muhammed, hvis det er sådan, at du er interesseret i Zainab, så vil jeg lade mig skille fra hende, og så kan du gifte dig med hende. Men det vil Muhammed ikke. Han afviser, i hvert fald i første omgang. Han siger til Said, nej, det kommer slet ikke på tale. Nej, gå du hjem til din kone og tænk på Allah. Said, han vælger dog alligevel at lade sig skille fra Zainab. Det gør han efter de muslimske forskrifter. Han siger talak, talak, talak. Det skal man sige 3 gange, talak. Og så er man skilt fra sin kone. Det foregår ikke den anden vej. Altså en kone kan ikke skille sig fra sin mand ved at sige talak, talak, talak. Det er kun manden, der kan det. Nu går der så et stykke tid. Og vi ved ikke præcis, hvor lang tid der går. Men der går i hvert fald et stykke tid. Så en dag så står Muhammed og taler med sin unge kone Aisha. Sin meget unge kone Aisha. Og vi skal slet ikke ind på, hvor ung hun rent faktisk er. Men hun er meget ung. Muhammed han står og taler med Aisha. Og lige pludselig så besvimer han. Han vælter simpelthen bagover. Og det her det er noget, som ofte sker, når Muhammed får en åbenbaring. Så sker der simpelthen det, at han besvimer. Og ganske rigtigt, det er også tilfældet her. For da Muhammed han kommer til sig selv igen, så er det med et stort smil på læben, og så siger han, hvem vil nu gå til Zainab og fortælle hende de gode nyheder om, at Allah har givet mig hende i ægteskabet? Og det er der sandelig nogen, der gerne vil. Nogle af kilderne peger endda på, at det er Said selv, der gerne vil sige til Zainab, at hun skal giftes med Muhammed. Og så reciterer Muhammed den her nye åbenbaring. Den står i sura 33, vers 37. Da du sagde til ham, som Allah havde vist noget, og som du havde vist noget, behold din hustru og vær bevidst om Allah. Du holdt skjult hos dig selv, hvad Allah ville bringe for dagen, i det du frygtede folk, selvom Allah har større krav på at blive frygtet. Da så Said havde besluttet sig med hensyn til hende, lod vi dig tage hende til hustru, for der skal ikke være nogen hindring for de troende angående deres adoptivsønners hustruer, når disse har besluttet sig med hensyn til dem. Hele den her historie er på mange måder rigtig interessant, og fortsættelsen af historien den er mindst lige så komisk. Men den situation, vi har her, det er altså, at Muhammed ser Zainab nøgen. Der sker noget med ham. Kilderne fortæller, at der skete noget i hans hjerte, og at han blev fyldt med beundring for Zainab. Som jeg sagde tidligere, så ved vi ikke præcis, hvad Said har tænkt, men det er da i hvert fald interessant, at Said vælger at lade sig skille fra Zainab i det øjeblik, at Muhammed, som jo altså er den ubestridte leder af hele deres samfund, pludselig udviser interesse for Zainab. Og som det nu så ofte er i forhold til Muhammed, hvis Muhammed kommer lidt i knibe, eller hvis der er noget, som Muhammed gerne vil have, ja, så kommer Allah ilende til hjælp. Faktisk så går det så vidt, at Muhammeds unge kone Aisha, hans meget unge kone Aisha, på et tidspunkt siger til Muhammed, det forekommer mig, at din herre kommer ilende til for at tilfredsstille dit begær. Og hun er nu slet ikke så dum hende, Aisha. Velkommen til islam. Hvad med dig? Hvad tror du? Handler det her om en guddommelig åbenbaring, eller er det snarere udtryk for en perverteret mands seksuelle fantasier og begær? Smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Jeg glæder mig til at høre din vurdering af hele den her beretning.